ordentlig ledelse for mig er at inkludere og at videndele så meget som overhovedet muligt. Jeg har en tyrker tro på, at når man videndeler i et ledelsesteam, fordi det er sjældent er en enkeltstående leder, som ligesom har, hvad skal man sige, det samlede ansvar på sine skuldre. Det er at videndele i et ledelsesteam, som ligesom er afstemt med de kompetencer, man selv har, og så det, man mangler i en eller anden form for erkendelse af, at ingen jo kan alt. Det er rigtig vigtigt for mig. Det var et fint arrangement i går. Før fanden fra. Du har kommando. Jeg har kommando. Kære alle, jeg er bæret over at stå her i dag, hvor jeg overtager hvervet som forsvarschef. Sammen med de 10.000 vis af dedikerede kvinder og mænd i forsvaret ser jeg frem til at løse vores fælles opgaver. Opgaver, som vi løser ude i verden, og som vi løser herhjemme. Hver dag, døgnet rundt, året rundt. Licensen til at operere som forsvar kommer af, at vi har god ledelse og god føring ude i de forskellige systemer. Det er selvfølgelig forskelligt rettet fra værn til værn, men det kommer jeg til at insistere på. Det håber jeg selvfølgelig er der i forvejen, det tænker jeg også, det er. Men det, er, at, altså, det kommer jeg i hvert fald til at arbejde med at få indblik i, hvordan det foregår. Et andet sted, hvor koncernen jo helt åbenlyst er udfordret, det er jo mere over på den bureaukratiske bane med alle de sager omkring kritisable revisioner og forskellige kontrolmiljøer og alt det der. Det bliver vi på en eller anden måde nødt til at håndtere. Fordi det er der, vi får, hvad skal man sige, licensen til at kunne gøre alle de ting, det i virkeligheden drejer sig om, nemlig at udføre vores kerneopgave. Ellers så vil de der ting, de går ikke væk af sig selv, så nu bliver vi nødt til at kunne håndtere. Så det er nogle af de steder, hvor jeg i hvert fald kommer til at starte. Hovedparten af det, som forsvaret laver, det er at passe på Danmark og danskerne og vores demokratiske samfund. Jeg ved, at ministeren udtrykker det på den måde, at departementschefen og hende og jeg, vi skal være et rigtig stærkt ledelsesteam. På lidt længere bane er der selvfølgelig, nu står vi midtvejs i et forlig. Nu nærmer vi os anden halvdel af det forlig, vi er i nu. Og det er der, hvor pengene for alvor begynder at komme. Og forsvaret skal bygges yderligere op. Og det bliver jo en rigtig interessant øvelse at være med til at omsætte det der i praksis. Men vi nærmer os også det punkt, hvor man så skal til at tænke over, hvordan og hvorledes kunne det komme til at se ud efter 2023. Og der er jo alle hånden afklaringer og alignment med Forsvarsministeriet og det politiske niveau, som jeg selvfølgelig kommer til at interessere mig rigtig meget for.